Vi vil anlægge en ny ø i Øresund. Med en ny ø bliver det langt lettere at beskytte Københavns Havn og dermed Københavns by mod stigende vandstand. Det projekt, der ligger lige nu, risikerer jo at få kæmpe store konsekvenser for hele Østersøen, som i forvejen er et meget truet havområde. Når man laver Lynetteholm, så har man en så stor betydning for vandindstrømningen til Østersøen, at det påvirker dyrelivet væsentligt. Klimabevægelsen i Danmark har lagt sag an mod både den danske stat og Lynetteholms bygherre. Hvis Lynetteholm-projektet er så godt, hvorfor tager man så ikke drøftelsen? Denmark's Minister for Transport denies any environmental misconduct. Hvad er grundlaget for at sige, at det er ubetydeligt? Jeg synes, det er svært at gøre det meget bedre, end vi gør. This is, first and foremost, a real estate project. This is about making land so some people can make lots of money. Resultatet kan blive en miljømæssig katastrofe.